Han er lidt usikker. Også, det havde hun jo allerede sagt. Kan hun have vin nu, eller hvad? Ja, det var hunden, der var usikker. Jo, hun er også. Hun hører nok ikke noget. Det er kort. Læg det på gulvet, så der. Læg det på gulvet. Jeg vil hen og æde den der foran, det kan jeg se. Det gør ikke så trygt. Jeg er egentlig glad for at se, at det ikke har så meget hår på ørene. Det er mit store problem med tunge. Jeg synes ikke, der er så langt. Jeg ved ikke, så gammel min hår er. Der er ikke så meget hår. Kommer med over, så siger de. Ligesom de andre hår, vi har i ørene og i næsen, de kommer også først senere. Og så vælger det ud alle steder i øvrigt. Jeg skal også se gamle damer. Og jeg håber ikke, hun kommer op med den der amerikansk kokkerflønne der. Nej, ikke i øvrigt. Det gør jeg ikke. I næsten. Alle får mad. Man kan spare en hel masse fod. Hvis jeg er dommer for dem, så vil jeg aldrig nogensinde vælge en eneste. Tværtimod, dem der står på bordet, dem er smukke. Magmene, så gør det. Og han smiler og ser sød ud, dommeren. Jeg kan ikke lide, jeg tror, de ser med i morgen. Det er godt, at han trækker sådan en lille smule det. Så er det nu? Så er det nu, det kender sig lov. Jeg spørger, ikke bliver forskrækket, det gør sådan. Det er i tvivl, det er han godt nok. Hader sig nu.
gør det nu. Thank you.
Valentin. Velbud, det lå på 87. Han bruden derinde nu, ikke den første, vel? Men ham, der kommer op nu, det er Carl Wiens far, eller Paul Eriks far. Er det ikke sjovt? Det er ham, der er der nu. Han er Marco. Han er fandme flot. Han er simpelthen så sød, det er helt vildt. Thank you.